morgen, Bruno. Hej, Pelle. Har du lyst til noget at spise, Danita? Ja, meget gerne, Tom. Jeg skal bare lige have Timba ud. Timba er vist også ret sulten. Der er sandwich. Drikkevarer. Kamera. Hej, Timba. Hej, Timba. Hej så. Skal I to på ferie, eller hvad? Vi skal ud og lede efter dyrefodspor fra vilde dyr ude i venskabsskoven, Tom. Jeg vidste godt nok ikke, der var elefanter og tiger ude i venskabsskoven. Ikke den slags dyr, Tom. Vi vil tage en masse billeder af kaniner og hjorte og fugle og sætte dem ind i vores naturbog til skolen. I må godt tage et billede af mig til jeres naturbog. Vil du ikke med, Tom? Det kunne være sjovt. Desværre. Bastian og jeg skal gøre rent på brandstationen i dag. Jeg troede ikke, det var sådan noget rigtige brandmænd lavede. Rigtige brandmænd laver alt muligt forskelligt, Martin. Vi fejer både gulve og tager opvasken. Har du travlt, Anita? Det er jeg bange for. Jeg har lovet at skrive nogle politirapporter for Buster. Jeg ved godt, du synes, politirapporter er kedelige, Timba. Men det er en meget vigtig del af mit job. Stakkels, Timba. Hvad med, at I tog ham med jer? Mener du det? Mener du det? Jeg er sikker på, at han synes, det er sjovere at være ude i venskabsskoven, end at sidde på et kontor med mig. Hey Mia, se lige dem der. Det er dyr, der har svømmefødder. Så tilhører det nok en and. Kom, Timba. Vi løber ud og finder anderne.